Når først man sidder i båden og er kommet herud, og, jamen, så er det bare lækkert. Det har været fantastisk at komme i gang igen. Vi er på rensningsanlægget Lynetten i København. Den første offentlige arbejdsplads i Danmark, der har sat motion på programmet inden for arbejdstiden. Og motion i arbejdstiden begrænser sig ikke kun til en tur i motionsrummet. Vores motionsordning går ud på, at vores medarbejdere to gange om ugen kan motionere en time, faste tidspunkter op til arbejdstidens ophør. Er det Torben Knudsen? Torben Knudsen er direktør på rensningsanlægget Lynetten. Kajakdelen var et forslag, som en af vores medarbejdere kom med. Han er selv aktiv i en kajakklub, og da vi jo ligger i nærheden af vandet, så var det oplagt at prøve det. Det er tirsdag, og klokken er blevet 2. For Kleinsmed Bo Mikkelsen og 8 af hans kolleger er det blevet tid til den ugentlige rotur. Fordelen ved den her ordning i forhold til vores arbejdsmiljø er jo, at vi på tværs af afdelingerne her, der er jo både folk fra projektafdelingen og fra bogholderiet og fra smedeafdelingen og elektrikerne. Vi kommer til at snakke meget mere sammen på tværs af afdelingerne og komme til at lære hinanden at kende under nogle rigtig morsomme forudsætninger. Så der har det været helt fantastisk. Altså. Så der er stadig en tjeneste til gode, og uagt den ikke kommer til udførelse. Det eneste, som egentlig har været, det er et spørgsmål om, jamen fik vi nu mulighed for at deltage, eller vil det blive så besværligt, eller vil vores arbejdsledere lægge hindringer i vejen for, at vi deltog. Og det må man sige, det har ikke været tilfældet. Vores bestyrelse har kigget på det med positive øjne. Underholdningsværdien hernede altså er væsentligt højere, end den er, når man er ude og passe sit arbejde. Ikke? Altså, det er jo en helt anden form for bevægelsesmønster og jamen, altså, den friske luft og samspil med kollegaer. Vi ved jo alle sammen, at hvis man er i god form, så er man sundere, man er mindre syg, man er også gladere og dermed formodentlig også mere effektiv i sit arbejde. Men vi ved også, at mange har svært ved at få det til at hænge sammen med en travl hverdag og børn, der skal hentes og hvad ved jeg. Så der er undskyldningerne står i kø for, at det alligevel ikke bliver til noget, det med motionen. Og der kan man sige, der var det nærliggende at tænke, jamen hvis det foregår i arbejdstiden, så er der jo ligesom ikke den undskyldning tilbage, at det ikke kan lade sig gøre. Vi morer os, og vi hygger os, og man bliver glad i løbet af det, og det er vel også en slags overskud. Så med lidt ekstra overskud i bagagen kører kajakholdet retur til Lynetten og arbejdet.